Goddag og velkommen til Partysound 2. Vi er stolte af i dag at præsentere et helt ny fænomenal musikvideo. Hej, er det dig, der er Finn? Ja, det er mig. Ja, jeg har en pakke til dig. Jo, tak skal du have. Vi giver os skåler her. Ja, fint. Hej. Jeg købte et billede for at forbedre mit liv. Et billede var med kat og motiv, og det skulle hænge der. Så jeg fandt både søm og hammer frem. Søm satte jeg ved min lange mand ved siden af min tommeltot. Jeg stod længere over varmt slag. Det kunne bare ikke gå galt, og så slog jeg til. Jeg må sige, at jeg ikke er ham der gør det selv. Det ender altid med, at jeg min hånd, min arm eller mit hoved bliver ramt af noget. Mine venner siger det, for dem er en gåde. Au. Nå, men jeg måtte jo bare prøve igen. Men heldet var bare ikke min ven. Og det gik slet ikke bedre end af for den. For lige som jeg skulle til at slå, begyndte min rulle af stål og triller. Og med hammeren ramte jeg min diller. Au! Jeg må sige, at jeg ikke er ham der gør det selv. Det ender altid med, at min hånd, min arm eller også mit hoved bliver ramt af noget. Mine venner siger det, for dem er en gåde. Nu vil jeg ikke mere. Nu må det være stop det her, så jeg smed billedet ud af vinduet. Men uheldigvis ramte en fra AK81, så nu vil han smadre mig. Så jeg løber væk og siger hej. Jeg må sige, at jeg ikke er ham der gør det selv. Det ender altid med, at min hånd, min arm eller mit hoved bliver ramt af noget. Mine venner siger det, for dem er en Vi må sige, at han ikke er ham der gør det selv. Det ender altid med, at hans hånd, hans arm eller hans hoved bliver ramt af noget. Det er fandme noget af en gåde. Det er fandme noget af en gåde. Det er fandme noget af en gåde. Det er fandme noget af en gåde.